Det er meget sjovt, nu sidder jeg her, ikke? Jeg kommer til at tænke på, jeg begyndte i Aalborg. Og nu ender jeg i Aalborg på en barstol sammen med en gammel præstesøn fra Skive. Hvordan får du det at lide? Ja, det er da hyggeligt. Ja, så gamle er der heller ikke. Jo, du er elgammel, Ulf. Du vil bare ikke se det i øjnene. Nå ja. Nå, nej, jeg mener ikke. Jeg mener, man kan bare ikke se det, mener jeg. Nej, hvis man nu kigger på dåbsattest, det er jo rigtigt nok. 1940 hedder det. Og det, ja, der blev Danmark besat. Det var også derfor, altså når folk taler om de fem lange, de forbandede år, ikke? Ja. Så er det i virkeligheden min barndom, de hensyder. Nej, det var forfærdeligt. Det er det jo. Gud, det var dog frygteligt. Ja. Det har du da aldrig fortalt. Nej, jeg går stille med. Påvirket mig noget. Nej, altså når jeg kigger tilbage, tænker jeg tilbage. Kig så langt tilbage. Altså så, ja, den tid, det var under hele besættelsen, vi boede i Skive. Det er jo ikke ret meget, jeg kan huske derfra nogle billeder. Jeg kan huske mit barndomshjem, det var nok sådan lidt småborger, lidt rent ud sagt. Okay. Det grimmeste møbel derhjemme, det var min mormor. Ej, altså. Ej, men mormor var så et utroligt varmt menneske, husker jeg hende. Vi brugte hende til at tørre tøj på. Nej, men jeg kan, altså, det var jo sådan de der kolde vintre, det har I sikkert godt hørt om, ikke? Altså, sådan var det under krigen, der var meget. Så derfor var det rart med sådan et varmt menneske. Vi sad rundt om hende, kan jeg huske, med vores snobrød og sådan. Ej, det er synd for mormor, det. Nej, okay, altså, jeg kan ikke prale af, at jeg har oplevet krigen, for jeg er først født i 1946. Til gengæld er jeg født på Danmarks besættelsesdag den 9. april. Og jeg kan huske, at jeg var lille, jeg var 3-4 år, da jeg pludselig gik op for mig en gang på min fødselsdag. Så begyndte jeg at græde. Så siger min mor, jamen Lisbeth, hvad græder du for? Så sagde jeg, det er fordi, de flager på halv. Nå, sagde hun, det skal du ikke være ked af, for når klokken den blev 12, så opdagede de, at du var på vej, og så flagede de på hele. Ja, ja. Okay. Ja, ja. Og så blev du hele Danmarks besættelse. Nej, altså jeg er jo skuespillerbarn. Det vil sige, at mine forældre er skuespillere. Så jeg vokser op i miljøet, og jeg synes jo, det er fantastisk forjættende spændende, ikke? Og jeg kan godt forstå, at jeg som skuespillerbarn gerne vil være skuespiller. Men Ulf, en præstesøn. Altså, hvordan i alverden kan det være, at du vil være komiker? Ej, sådan var det jo heller ikke. Altså, jeg begyndte jo rent faktisk også at læse teologi for at blive præst. Sådan lidt fantasiløs, synes jeg måske nok. Bare fordi min far var det. Men, nu jeg ved ikke, hvor tit du sådan har gået i kirke. Men du har været gift nogle gange jo, så... Okay. Ja, der er selvfølgelig noget af en anledning der, det kan jeg godt se. Ja. Når jeg tænker, altså hele min barndom var jeg stort set i kirke hver eneste søndag, så da jeg sådan blev voksen, så slog det mig, ja, det slog mig rent faktisk, jeg kunne i virkeligheden godt tænke mig et lidt større publikum faktisk. Okay. Der er måske en grund til, at der ikke er nogen rød lygte foran kirken. Nej, ja, det er der jo ikke rigtigt. Og der... Ja, der er jo heller aldrig nogen, der klapper. Det er jo lidt. Det er jo sådan en Men alligevel, Ulf, det var et valg, ikke?